Det franske paradoks, det er noget, jeg har lyst til at fortælle om, fordi alt det andet, jeg skal undervise i det her fag, det er jo død og dårliggjort. Men ikke det, der er kommet ud af det franske paradoks. Det er sådan en solstrålehistorie for længere. Det franske paradoks består i, at hvis man laver sammenligning af franskmænd og englændere, det var noget, der gjorde for rigtig mange år siden, og fandt nogle grupper, der kunne sammenligne både eksamen og så var der langt flere englændere, der fik hjerteinfarkt og døde af det. En franskmænd. Franskmænd, det sagde jo lige det samme med det her, som var i overlevelse af det. I samme ugeblad, Natura, kom der for ikke så længe siden, 2004, det her artikel, som handler om, at rødvin reducerer endothelin 1-systemet. Så kan man sige, at man bruger det til jo. Det er sådan, at endothelin 1 er voldsomt kræftkontrollerende stof, som spiller en helt afgørende rolle for udviklingen af aterosklerose, som er overskabet, som er som lever af, og aterosklerose er grundlaget for hjerteinfarkt. Så her har vi altså endothelin 1 er betydning for udviklingen af og rødvin mindre. Aha. Og når jeg får ud af det stof, der er polyfenol, hæmmer endothelin 1, så hæmmer den af aterosklerose. Okay. Så har vi her for en nature faldet. Ja, det har kraft. Vi har sagt til sig selv, ja, men det er alkohol med rødvin. Det er jo team, i stedet for virkelighed så. Nej, det gør det ikke. Og her er det, jeg viser det med sådan en kurve, det er en logaritmisk kurve her. Her er det, man opnår ved at drikke rødvin. Det er hæmmingen af endothelin 1, frigivelsen af endothelin 1. Mens man skal opgive 100 gange mere, og det kan man altså ikke drikke sig til i det. Og nogle vine har den her effekt. Det har de undersøgt, de har haft det hyggeligt, tror jeg. Og der har de undersøgt, kan I se vine fra stort set alle gode vinproducerende lande. Og som I kan se, ligger det pænt på en ret vin. De er lige gode, som man kan vælge fra det land, man kan lide. Hvad med hvidvin og se? Nej. Virker helt. Så er der jo doseringen. Det er jo altid vigtigt, hvis det skal have en præventiv såkaldt profylaktisk effekt. Der er det sådan, at man skal hver dag drikke 2 små eller 1 stor glas rødvin. Ikke noget med at samle det sammen til weekenderne. Det er den daglige dosis og den langsigtede indsats,